Det gad jeg faktisk godt vide, når jeg er på siden af. Jeg optager det bare roligt. Nu sætter Nikolaj, han lige billedet af det. Ja, det må meget gerne. Helt konkret. Jeg har aldrig set noget. Jeg har aldrig set bedre. Okay, nu bliver stadig rundt. Fuck sker der? Nikolaj, prøv lige at overveje. Det jeg sender til dig. 2 minutter, og det sker bag. Jeg er lige ved siden af den nu. Kan du jeg kan hoppe ind i den? Det ser nu vil jeg kaste rundt på min træ. Let me get in. Jeg er så tæt på at komme ind i den. No! Åh, jeg kom ind! Yes! Oh my god, det er fucking griner. Oh my god! Du burde se det her fra min synsvinkel. Jeg skal lige fucking... Oh god! Ja, der er røg den. Nu er den nede under vandet og gør det. Ej, okay, jeg tror bare vi stopper her. Jeg er på vej.